Skænk os af lykkens land, lige til livets kvæl. Santa Lucia, Santa Lucia, nu på Lucia dag, hilser vort vennelag. Santa Lucia, Santa Lucia, nu på Lucia dag, skænk os af lykkens land, lige til livets kvæl. Var det sjovt? Ja. Fint. Meget smuk Lucia optog, det må man nok sige. Det er nok det bedste, jeg har set. Ja, ikke også? Jo, det tror jeg faktisk. Der var faktisk nogen, der klappede af os i år. Det har jeg aldrig oplevet før. Og det var endda nede på udskolingen. Ja, det var det. Det var det. De var imponeret. Jeg skal have. Ikke også? Ja, de var rigtig, rigtig gode.